simpelthen til at gå ind i den her. Ja, står den som den skal? Det skal nok blive fint. Det
og velkommen til Rudersdal Sommerkoncerter, denne gang i Nærum Adventistkirke. Velkommen til alle jer, der er kommet, og til jer, der sidder og kigger med på skærmen derhjemme. I aften skal vi høre mezzosopranen Anna Bugge Rasmussen og pianisten Paul Eide, der opfører værker af Mahler og Mussorgsky samt af vores to festivalkomponister, Thomas Agerfeldt, som er til stede i aften, og aserbajdsjanske komponist Frangis Alizadeh, som ankommer til festivalen her den 16. august. Der er en pause midt i koncerten, som varer 20 minutter, hvor vi byder på en lille drink. Og så skal jeg bare huske at sige, at I kan skrive jer på vores mailingliste ude ved indgangen. Der ligger nogle små sedler, der kan man skrive navn og e-mailadresse, og så deltager man i lodtrækning om partoutkort til næste års festival. Og nu vil jeg give ordet til kirkens præst Michael Bidstrup, der vil fortælle lidt om kirken her. Værsgo. Ja, velkommen til Nærum Adventistkirke. Som I kan se, så har kirken sådan lidt en speciel arkitektur. Der er helt rå vægge med mursten, og der får fyrfadslysene lov til at sidde, sådan, så vi kan have en rigtig hyggelig stemning her i aften. Det er menighedens egne medlemmer, som har bygget kirken her. For mange år siden så startede menigheden over i den hvide bygning ved siden af her, og den voksede så meget, sådan, så man byggede 3 meter ekstra eller 4 meter ekstra ind mod skoven og få øget der. Men inden de var færdige med at bygge, så var der ikke plads til menigheden. Og så begyndte man at tænke, nej, vi vil også godt have en rigtig kirke. Så i 1957, blev man færdig med at bygge kirken her. Og det var faktisk langt hen ad vejen medlemmerne selv, som byggede. Der var nogle lokale håndværkere, som skaffede nogle gode kontakter og andre entreprenører i området. Og menigheden, de var faktisk med selv til at mure murene op og grave fundamenter og alle mulige andre ting. Så det er selvbyg kirke, og det er vi er rigtig glade for vores kirkerum her. Når vi så skal i pausen, så skal vi over i menighedssalen ved siden af, som vi fik bygget her i 2001. Jeg blev færdig i 2001, fordi at når vi har en masse fælles arrangementer efter gudstjenesten, så er det rart med noget plads til fællesspisning og andre ting. Og der var vi vant til at låne skolens gymnastiksal over på den anden side, eller lidt længere op ad vejen. Men det var så besværligt, at der skulle hive stole og borde frem, og så skulle de tilbage bagefter, og man skulle rydde op og sådan noget. Så der fik vi spejderlokaler i bunden, og så en stor menighedssal, som vi kan komme over og se lidt senere. Vi er en frikirke, og er en del af 7. dags Adventistkirken, og vi holder gudstjeneste lørdag formiddag. Og vores gudstjeneste, den har vi faktisk delt op i to. Så inden gudstjenesten, der har vi faktisk små grupper, hvor vi har bibelstudie, både for børn og alle andre aldre, hvor vi simpelthen sidder og studerer Bibelen eller et tema inden selve gudstjenesten, som så minder lidt mere om en almindelig gudstjeneste, hvis det er det, man kan sige, i folkekirken med en prædiken og noget salmesang. Så rigtig hjertelig velkommen her i Nærum Adventistkirke.
Thank you.
Thank you.
pause, og I byde på en drink.
Thank you.
stilles en sal her til rådighed. Smukke og velfængende sal. Og tak til publikum. Et lydhørt opmærksom publikum, som måske får lyst til at komme til den næste koncert, som er på torsdag i Birkerød Kirke, hvor duoen er værdig ved at spille barokmusik af kvindelige komponister. Jeg skal minde om, at man kan skrive sig på med sin e-mailadresse ude på vores små sædler derude, og så deltager man i konkurrencen om et partukort til næste års sommerkoncerter. Tak til alle, og tak til jer, der har siddet hjemme og lyttet til denne koncert. Tak for jer.